På Tårnby Gymnasium er der blevet oprettet en IT-klasse for andet år i træk, med henblik på at gøre alle fremtidige klasser IT-orienteret. Vi vil se lidt nærmere på, hvordan det er at gå i IT-klasse. Det er herrefedt at gå i IT-klassen. Fordelen ved at gå i en IT-klasse, det er jo, at vi altid har alle vores ting med os, og vi har alle vores ting samlet på et sted. Vi har alle vores noter, vi kan gå ind og ændre i dem bagefter, vi har vores dokumenter, lærerne giver os bøger over nettet, og så har vi en masse internetsider. Så der er rigtig mange muligheder ved at gå i en IT-klasse, og det er meget nemmere. Jeg synes, det er positivt at gå i en IT-klasse, fordi at man kan tage ting fra computeren og fra nettet med i timerne og inddrage det, så det synes jeg er meget positivt. Altså IT-klassen, den var oprindeligt et pilotprojekt, og det betyder, at det var den første klasse på Tårnby Gymnasium, hvor alle eleverne havde bærbare computer. Tanken er, at om et par år, så regner vi med, at alle elever i alle klasser har bærbare, og derfor lavede vi et pilotprojekt. Jeg bruger det på den måde i forløbet, at teksterne ligger digitalt, og arbejdsarkene ligger digitalt, og vi kan vise filmklip og lave ordbogsting, der ligger ordbøger på nettet osv. Men jeg kunne godt tænke mig at bruge det meget mere. I hvert fald slut med at sige, at man ikke har sin bog med, og man ikke har sine ting. Hvis man har computeren, så er det hele der, hvis den altså virker. Der er også en del ulemper ved at gå i en IT-klasse, fordi at det er meget nemt hurtigt at blive distraheret. Det er lidt svært nogle gange, hvis det er rigtig, rigtig kedeligt, det læreren står og snakker om. Så er det lidt svært at lade være med måske lige at gå ind og tjekke sin Facebook, og så følger man ikke så meget med. Så det er helt klart en ulempe. Jeg kan helt klart anbefale at gå i en IT-klasse. Det er meget nemmere at holde styr på sine ting. Personligt, så hvis jeg får papir og sådan noget, så plejer de bare at blive væk og ligge og rode derhjemme. Men hvis man får det online, så har man det på computeren, og det er meget nemmere at holde styr på. Det er rigtig godt. Klart anbefales. Jeg kan helt klart anbefale at gå i en IT-klasse. For det første, så ved man jo, at IT det er fremtiden, så derfor er det rigtig godt at have stående, når du går ud af gymnasiet, du har gået en IT-klasse, så du kan de forskellige programmer, og de ved, at du er god på en computer, kan skrive hurtigt, så derfor synes jeg helt klart, at den får en